Hallo til YouTube og velkommen. Ja, I kan se, at Ja, det her hus, det ja, er vi er på en anden anderledes. server. Vi er på en anden server nu. Det er den samme let's play, men det er fordi, at ja, der gik noget fucking galt. Der kom nogen og irriterede os. Og man irriterede os, det Og, var, og, at og det var ikke, ownersne, de blev ved med, og altså, dele mig, de de gjorde jailede alt os, muligt. og der kom altså også nogen, der lige sådan havde griefet os og sådan noget. Altså, det gør jo ikke noget. Nej, Fordi, altså, det gør ikke noget, men altså, men vi blev at sure. ownersne, altså, Vi blev sure over selvfølgelig, at det skete, men det var... men vi blev især sure på ownersne. Ja, fordi at det var ikke nogen, det var så, jeg tror fucking det var børn, seriøst. Det var børn, det er jeg sikker på. Fordi at de vidste ikke, hvordan man skulle styre en server. Jamen, altså, de var sådan. Så ja, det er jeg altså også sikker på. Så nu det var en server, som, ja, der var med i... Jeg har 44 birketræsplanker. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg har det. Det minder mig om, at jeg skal lave et shoutout til min, altså, den her kanal, min egen kanal, et shoutout til den her kanal. Den der med, ja... Altså, det skal jeg også have gjort. Ja. Det, Jeg har faktisk aldrig rigtig givet et shoutout. Jeg har tænkt over at give en til The Gaming Dude. Han havde en ret god kanal. Dansk kanal. Ja, der gik noget i den der galt, jeg ved det ikke. Men det gik ret godt for ham, og så gik det hele i vasken. Så nu har han startet en engelsk kanal op. Det er nok sværere, jo. Det er svært at starte en engelsk kanal op, ja. Og jeg gjorde et eller andet, det skulle være nemmere åbenbart for mig at måske blive partner. Jamen, jeg er jo partner. Ja, det ved jeg godt. Men jeg vil gerne hjælpe dig med at prøve at se, om jeg kan få dig til at blive partner bagefter. Ja. Det... Men man skal også finde et ordentligt sted med, altså de store YouTubere, de har jo også valgt sådan et ordentligt partner. Altså, det betyder også, at du så også skal sørge for, at du lægger nogle videoer ud, jo. Ja. Jeg har selvfølgelig været sådan ret sløv her for tiden, men det er fordi, at jeg bare ikke rigtig har haft lyst til at lave videoer alene. Men sådan nogle, jeg ved ikke, men lægger du mærke til, at ens gameplays video, som selve ens kanal faktisk er opbygget på, det er egentlig ikke det, som folk egentlig meget ser på. Det er meget sådan nogle vlogs, eller Ask Me, eller... Ja, det er rigtigt. Det er fordi, de hellere vil se sådan noget vrøvl og alt muligt som... Men jeg tænker faktisk, at jeg skal begynde at uploade engelske videoer til MCDK. Okay. Ja. Det er et godt i orden, du. Eller måske tage dig med. Eller måske kan vi gøre sådan, så at på skærmen MCDK, der kan også komme engelske videoer ud, for eksempel. Ja, det... Det kan vi jo gøre. Ja. Jeg er bare elendig til engelsk, så... Vi skal lige huske at claim her i nærheden af... Det kan de gøre. Jeg siger bare, at jeg kan ikke tale engelsk så godt. Vi skal sørge for, at ingen kan gå ind ad døren. Ingen kan gå ind ad dørene. Det kan vi jo ikke gøre. Nej. Der er ikke på. Det gør man, hvis man claimer. Jeg har claimet. Ja. Så kan folk ikke gå ind i vores døre. Eller åbne vores kister, så. Jeg har 10 ud af 10 power, så... Hey, værsgo. Ja. Så altså, folk de kan jo ikke. Den her server... Denne server er sponsoreret af Ultrahosting. Ultrahosting.dk. De har faktisk deres egen server. Jamen, værsgo her, Niklas. Er det rigtigt? Ja. Jeg har lavet damer. Og det. Tillykke. Ja, de bliver fandme så hurtigt store. En blondine kommer til, har ondt i underlivet, og kommer til lægen. Og så spørger hun så lægen, hvorfor har hun ondt i underlivet? Så siger lægen så, at det er fordi hun har nogle æg, som skal prikkes hul i ved underlivet. Og så tager lægen sin penis frem, og
tager den i Du røven. ved godt, vi optager, ikke? Det ved jeg. Nå, det er fordi, at hun har brug for, hun skal have menstruation, men han siger bare, at, Ja, og så, Ja, og så ja, når, fordi når ellers de så så kan er du bare- færdige, så kommer hun så hjem, og så fortæller hun det til sine forældre, ikke? Og så siger, hold kæft, hvor er du dum. Det passer altså, fordi der kom noget hvidt ud efter. Det var æggene, de var, hvad hedder det, de var væk nu, fordi jeg havde ikke ondt mere, og der kom noget hvidt ud, så... Ja, nej, jeg tror. vi skal lige have noget her. Fuck, så har jeg ikke... Sådan, nu er kælderen helt færdig. Den Ej, ser- helt. Vi skal have en etage mere af kælderen. Jeg smed noget. Altså, nu ved jeg ikke, men bliver det sådan let's play, måske at det her, at faktisk sæsonen, den, hvad hedder det, Den kommer til at køre på, her på, tænker jeg. at den måske kommer op på 100 afsnit, hvis vi kan. Altså sådan mange, altså vi skal prøve at få rigtig mange afsnit og sådan noget, fordi at, så vi kan lave en gigantisk base. Ja, Ligesom i Rød Grød med flyet, det er faktisk en ret god let's play, jeg har. ja, Det er det går i hvert fald godt for dem. Altså jeg ser dem ikke så meget, men jeg har subscribet til dem, og ja, de ligger ret godt med materiale ud. altså jeg har også subscribet til dem, men jeg ser dem heller ikke så meget, fordi der er så meget. Man skal så lige se det der for eksempel, og så skal man lige se det der. Altså de tre YouTubere, som jeg nok jeg bedst kunne lide, det var Minecraft Matt, altså der står, som jeg har sagt, den skal man se, og Spirit Dawn faktisk. Spirit Dawn synes jeg faktisk er ret awesome. Ja, det er han. Det var faktisk en af de første, jeg subscribede til, og den måde jeg opdagede ham på, ikke? Det var hans, hvad hedder det? Hans gameplay. Jamen, nej, det var faktisk hans juleepisoder. Ja, det var faktisk rigtigt, det var også på den måde, De jeg er fandt. så fede. Det var også dem, jeg fandt ham på. Så. Kæft, de er fede. Jamen, hvis man bare skriver jul i Minecraft, så kommer også sgu de videoer frem, faktisk. Kan du ikke få om skærm til at give mig, eller Jakob til at give mig alle hans fakler? Ja, Jakob, 4. jamen han er jo med i samtalen, og Okay. Thomas, hvad hedder du? Lol. Det er som fandme, som om vi er kendt. Jamen, jeg har lige fortalt, at Du har en YouTube eller hvad? jeg har en YouTube, og jeg har 108 subs. Har jeg, men man må ikke sige sit YouTube-navn, sådan. Så, men man må vel ikke, der var ikke noget, eller må man gerne lave reklame til? Det var også noget Ja, mange. det må man gerne. Altså, jeg vil nok ikke satse på, at der vil komme selve en gameplay fra, ud fra, hvad hedder det nu? Og ved I hvad, jeg har Nå. lige fået en intro Af hvem? af MCDK Play. Altså, hvad? Ja, det er den, er det Der vil være en link i beskrivelsen til hans kanal. Ja. For fan. Hvordan er musikken og sådan? Så har du ikke brugt intro, fordi at du synes, at det var bare spild af tid eller sådan noget? Nej. Okay. Det var fordi, at jeg synes, den var meget dårlig, den TSDK Play har lavet. Jeg synes, min intro, den var faktisk ret awesome. Det er min første sådan professionelle intro, jeg har fået. Men når man ser på de der, og nu prøver jeg ikke at kritisere Janne Penguin, men når man ser de intro, hans første intro, ikke? Så er det jo de der 3D introer. Det er faktisk bare hans første intro, han lavede. Men det var sådan nogle 3D, hvor det var nede i et hjørne, han lavede dem. Og dem synes jeg ser for mange af, faktisk. Sådan. Kender du det, at når man går ind på en YouTube-kanal, fuck, så begynder der en intro, og så er det sådan en... Kan jeg få noget træ? Nej. Jeg har noget. Så er det sådan...
en intro, hvor man så er det ikke engang til. Sådan der. Jo, jeg kan altså høre din Hvad? Thomas, er du der? Hvad er din kære Niklas? Hallo, Thomas, er du der? Vi kan ikke høre dig. Det kan krybe bag. Jeg får noget træ. Du kan også få en pinde. Sådan der. Det er resten. Resten af træet. Ja. Nej, jeg skal bygge videre. Så. Nej. Det er nat. Thomas, er du der? Er du AFK? Vent, I så det ikke. Nede i chatten. Nej. Jakob, man kan altid høre gengivelse. Tingest duty. Hvad kan man høre? En lydting. Man kan høre det i... Hvad? Man kan høre, at ja, dit Minecraft larme. Altså... Og det er irriterende. Sig det bare. Larmer det nu? Eller den lille prinsesse på for? Det larmer ikke mere. Altså det ved jeg ikke helt så. Sådan der. Det er ret stille. Ja. Og nederen faktisk er bare.
Bum. Bum, bum. Bum, bum. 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 Jakob, hvad laver du? Der er ikke så mange monster. Din lyd fucker ekstremt, mand. Kommer en høj lyd fra. Double river all around. Husk lige, hvor lang tid den filmen. Ja, din lyd, den er så dårlig. Den er sådan... Husk lige. Det der med højtaleren. Ja, hvad? Ja, Jakobs højtaler er lort, så, eller mikrofon. En værre lort, faktisk. Så. Så vi kanalmenu. Så vi se, hvor der er. What's up, I'm back. Sagde du, at du har gået? Ved du hvad? Hvad? Måske kan jeg blive moderator Han på den her server her. Raidcraft. Hvor fanden? Nå. Har owneren på Skype. Hvor er du henne? Nej, men var det ikke noget? Egentlig, hvor er du henne, Nikolaj? Nikolaj? Jeg hedder Niklas. Altså Nikolas. Niklas! Ja, Nikolas. Jeg har lige bygget... Jeg er i gang med at lave en ekstra etage. Det kan jeg se. Ja, det er en lækker trappe, synes du ikke? Jo, vi skal lave en træfarm. Ja, det kan vi jo lave ned af de andre lag, og vi kan rykke farmen indenfor. Nå, men jeg vil gå i gang med at mine lidt mere. Nej, I skal faktisk optaget. Optaget hvad? Jeg er i gang med at optage. Men jeg skal også optage lidt. Nå, okay. Fordi at hvis jeg giver ham et shoutout, owneren på Skype. Har han en YouTube-kanal? Ja, det har han. Vil du... Så kan vi bare give ham shoutout i den her video. Nej, altså den skal ud på NCDK. Og så plus, at hvis jeg så giver ham det shoutout der, så kan, hvis jeg så giver ham et server shoutout også, så kan jeg måske blive moderator. Men hvor mange subs har han? Han har 42. 42, så vil jeg nok ikke hjælpe ham. Hvad? Nej, men Ja, eller det kan være, at han vil gerne have hjælp, men jeg tror ikke, han vil hjælpe mig, når jeg har det der. det tror jeg godt, at han vil, Niklas. Det der med, Det tror jeg ærligt talt ikke. måske har han ikke så meget. Han har jo et par, men han kan jo komme op på de der 70 ved Niklas. Men har du husket at give Niklas shoutout? Nej, Det har jeg ikke gjort endnu, fordi at, det synes jeg ikke. Det synes jeg simpelthen ikke, han fortjener. ej, det har jeg altså heller ikke. Øh, Jeg laver bare dumme videoer, som ingen gider se. ja, Jeg har kun de der næsten, mange videovisninger. Det har jeg fandme ikke fortjent. nej, det er nogen, du har hacket. Simpelthen, det er nogen, du har hacket. Og du har Ej. hacket dine subs. Simpelthen. Ej, hvis man har set mine superbrødre, så kan man godt forstå, at jeg har fået en del subs. Ja. Jeg har fået et par jeg har fået et par abonnenter af superbrødre. Nogle gange er det altså svært at lige sådan, hvor fanden har jeg lige fået de subs fra? Sådan. Jeg tænker på superbrødre. De er altså ikke ret super. Og vel? Ret god video faktisk. Faktisk. Det er sådan en rigtig moderne hus det her. Ingen vinduer. Det er det nyeste nye. Ja, det er det. Simpelthen. Det kan vi jo bare have. Vi kan jo bare have en måske noget. Hvad hedder det nu? Altaner. Så Jeg hader altaner. Det synes jeg er så grimme. Jamen, goddag alle sammen, og velkommen til MCDK 2012. Ja, jeg optager jo til den kanal.
Nå, jeg tror lige, jeg vil ikke. Niklas, du skal op på... Vi kommer jo på et tidspunkt op i den der i højde, hvor vi skal fjerne den der tårn, den der stang. Ja. Bum, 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 bum. Nå, ja. Ja. Kyrste. Åh. Niklas, filmer han bare inde i huset. Hvad mener du? Thomas. Det tror jeg. Oh god. Jeg vil lave det om, det er der er bare en etage, der bare er begravet under jorden. Jeg siger, hvad fanden? Siden... Jo. Der sættes så jeg skal lave. Så fik jeg lige noget der. Bum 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 bum. Dum lum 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 lum. Sådan der. Og jeg havde bare sådan, så kan jeg komme op. Pisse nederen, mand. Pisse nederen. Pisse nederen.
Jeg har bare noget sten, jeg kan få. Masser. Okay. Hvad skal du bruge det til? Så kommer det sten. Jeg skal nøkse. Kan jeg komme til... Kan jeg komme til Robinson? Jeg skal have lige noget træ. Fuck, det er meget dia. Hvordan skal du få det? Jeg har dem. Sådan godt og grundigt næsten en stack. Så. Det var Jeg skal ikke begynde at lave rustninger. Nej, vi laver ikke rustninger. Endnu. Bum, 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 bum. Nej, han hjælper dig. Hvad? Så er man som hjælper dig. Jeg fik. Nej, en del af det, jeg vil have det. Take this. Let's go down. Boom, boom. Oops. No, that was who. Sorry. Det var seriøst. Her. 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 Nå, sgu lige noget. Det skulle også sjovt nogle gange. Boom. Bam. Boom. Beep. Boop. Bam. Oh, Lord. Boom. Beep. Boop. Bop. Bang. Boot. Beat. Det er fandme også blive stor nu. Og så skal jeg tage lag. Ultra lag.
Ultra lag. Der er masser af monster. Det var sjovt, der er så mange monster med. Så nu gider jeg ikke mere, fordi at det er bare 3 nu. Vi kan lige så godt tage det. Vi kan jo bruge det. Alt det kan vi jo bruge. Vi kan ikke bare hugge det hele, så. Ja, ikke? Og så kommer han bare sådan, Scooby, seriøst. Nej, jeg kan vide, hvor han har fået det navn fra. Scooby-Doo. Ej, tror jeg fandme, at det navn kommer fra. Det er så... Det må være Scooby. Gå nu væk! Jeg tager det her kobbelstone her. Så tager jeg træet. Ja. Jeg har ikke nogen hakke med, så. Nå, det var godt, vi fandt den her, og vi plyndrede bogstaveligt talt det hele. Der kommer ikke til at være noget af. Vi kan lige så godt også tage jorden med. Jeg sætter home her. Set home. Altså ikke faction home, men... Og så skal jeg lige have lavet en skovl. Så er du en skovl. Ja, for fanden. Sådan der. Nu skal jeg bare have fjernet noget sten. Kan du ikke lige tage en pickaxe med til mig? Nej, jeg tager det. På et tidspunkt, vi skal jo få helt orden i vores ting. Jeg laver sådan det perfekt til at sætte over. Okay, nu er det bare sådan sten og... Hey, kan du så gøre sådan, at der er skilte? Sådan så der er skilte med, hvad tingene er, hvor der er ting og så videre. Ja, men lige nu sætter jeg bare lige kasser op. Ja, det er i orden. Nu går du altså på adventure med mig, ikke? Gør det. Ja, fordi at så kan vi få fat i nogle flere hus og grief dem. Det bliver bare så lavet. Ja. Jamen, det er en faction. Altså, det underligste nok er ved en faction server, der står, man må ikke griefe. For det er sådan, at man skal nedlægge hinandens baser. Det er det faction plugin. Man må faktisk gerne grief på den her server. Ja, og det burde næsten alle. De har lavet sådan, man må ikke griefe, så skulle de bare have lavet sådan noget, hvor at, man ikke engang kunne ødelægge andres base. Men ikke engang kunne ødelægge andre base. En faction server er tiltænkt til dem, som egentlig ikke helt vil, sådan, stadigvæk vil griefe andre, men de ikke helt vil blive griefet, fordi så kan de lige sådan have lidt base mere, ikke? Jo. Ham her, han kunne lige så godt have lavet. For at være sikker for sine venner. Hvis de nu vil skade en, så kan man undgå det. Jeg tager lige lidt jord med til farmen. Ja, selvfølgelig da. Selvom vi har masser af jord selv. Vi tager også hans jord, altså der, hvor han har bygget grund på, som du får. Det stjæler vi på ham, vi tager en skole. Vi tager det bare helt random. Ja. De har fjernet hele min jord. Ja, det er noget af det vigtige, altså det er noget af det vigtigste. Altså det der gør, at man laver jord. Så skal vi bare grave helt ned til bedrock sådan. Fuck. Det kan vi så ikke. Nej. Eller jo, men altså det orker vi ikke. Nej. Det er lidt grimt, og så siger han, holy shit, de er godt nok gået ud af at stjæle min jord. Ja. Sådan der, det er klart. Så prøv at tænke på, hvis han var oppe på taget, det ville ikke være så godt. Ui, er du klar? Nej, det er jeg ikke. Fuck, man. Jeg har lige fundet noget kul. Nå ja, okay. Selvfølgelig. Skal vi også tage noget cobblestone? Fuck me. Jamen, jeg kan ikke gøre noget. Jeg kan ikke se cobblestone. Du kan lige så godt begynde at tage stenen. Jeg laver det 2 blok ned. Okay. Han får det virkelig irriterende. Ja. Men ja, sådan en faction server. Men rent faktisk, så kan vi godt slå ham nu. Men han, hvis han kommer ind nu. Men han kan også slå os. Hvordan, nu har vi simpelthen
8 store kister til at opbevare ting i. Jamen, jeg skal nok sætte skilte og så videre. Jeg kommer snart hen til Faction Home nemlig. Nå, så tager jeg bare på eventyr. Jamen, alt det her værdifulde ravelse, det... Altså, ja, du skal ikke lave flere ovne i hvert fald, fordi at... Nej, vi har 9 ovne. For os bare til at lyde så rigeligt. Der er bjerge. Der er hvad? Der er et får. Nej, det var køer. Dræb dem. Ja, jeg skal lige have lavet en workbench, så jeg ikke får et svær. Og så er det på. Jeg har et svær. Okay, vil du lave... Har lavet. Ja. Nå, det er vikar, så. Nogen siger, at det faktisk er meningen, man skal dræbe dem med økser, men faktisk så er det bedst at gøre det med et sværd. Ja. Den går mere i stykker med en økse. Faktisk er køer bare programmeret til at droppe ting og gå rundt og lege idioter. Ja. Så nogen som dig også, ikke? Monstre, de er næsten det samme, bare hvor de... De prøver bare at dræbe dig. Ja. Er der nogen, der har en stack 3? Ja. Jeg vil også gerne lige have... Jakob, vi fik meget træ af det hus. Nej, men jeg skal bruge en stack 3 for at lave 8 kister. Fuck, det ligner det og den der... Okay, ja. Vi skal da altså også pynte vores home. Skal vi, når vi skriver på? Okay, det er vildt. Prøv lige at TP til mig. Jeg skal lige have lavet... Der var nogen, der lavede sådan en gigantisk cobblestone væg. Jeg ser at det er godt. Inde i et bjerg. Fedt nok. Ej, du behøver ikke. Det var sådan en grim en. De har lavet bjerg. Sådan der. Så er jeg tilbage. Jeg har brugt alle... alt. Simpelthen alt. Okay, hvem har brug for en ovn? Hehehe. Ja, har vi begyndt at sortere? Nej, ikke nu, men har du nogle... har du noget træ og sticks og sådan lidt? Kan det her være sten, den her? Det kan den godt. Altså det, vi kan også bare have en ren cobblestone piece, eller skal det også være en del af murstenen? Murstenene skal der være en del af cobblestone. Skal det ikke? Og så har vi en, der hedder ædle metaller, den sidder lige ved stigen. Gode sager, det bliver med diamonds og guld og guld. Måske monster shit og dyre shit. Nå ja, den er sænkt, den skal jeg lige have sat på plads. Så har jeg. Nå, hvad var det? Det var cobblestone. Vi er faktisk blevet hurtigt en magtfuld faction. Ja, og allerede med, vi skal til at sortere ting, det er faktisk rigtig godt, hvis man ved, at man kan vide, hvor det er. Og fra starten af var det der ovenover, vi havde en kiste af det. Nu er vi ved at sortere nede i kælderen. Fuck, zombierne, de hopper resisteret over døren. Lag. Adventure lag. Okay, der... Jeg kalder den sten og så videre, den her. Okay, og så den her... Nå, det er mad. Okay, der sætter lige nogle æbler i. Jeg vil gerne lige have, at vi har sådan ligesom Blank Danmark, altså maden der kommer ind. Undskyld, Brian. Og ind under svær og så videre, det er rustning og så videre og så videre og så videre.
Fedt nok. Vi skal selvfølgelig også have dyre til mad og Det hedder altså bare mob crab. og Hvad skal der være i den her kiste? Det kan være 3, vi skal have 3. Hey, det kan være til monster ting. Mob crab. Ja, men jeg tænker lidt, vi skal også... Hvad så med den her? Det kan være til jord. Dirt. Vi skal også have en trækiste. Sten og så videre. Svær og så videre. Sten og så videre. De er bitch. Mob crab. Der bliver der bare sat læder og zombiekød og... Ja. Nej, under rustning, så ind under svær og så videre, der skal læder jo. Fordi det er jo til rustning. Nej, men det er også til bøger jo, så... Men zombiekød... Jamen, det kommer jo egentlig fra mob, så det synes jeg skal være ved mobs. Ja. Også er dyr crab. Bonus, sådan der. Jeg er svært på det. Hvad siger I til, vi har 4 trækister i det hele? Ja, det er en... Vi kommer jo til at bruge meget træ, så... Hvad siger I til det? 4 trækister i det hele? Det synes jeg er i orden. Her kan vi kan jo også have... ja, og så på et tidspunkt, så kan vi få noget lava, som vi smider af masser af jord i. Sådan der. Sten hold en ovn. Hey, vi kan Vi mangler de sidste 2 kister herovre. Hvad skal de være? De nederste der. Farmerudstyr sådan og så videre. Altså der er der jo også pickaxe eller vent det til Svær og så videre. Det er svær. Jamen vi skal have et eller andet en kiste hvor vi har bare udstyr. Der er der pickaxe. Værktøj, det skal være værktøj. Ja, det er værktøj. Vi kan også kalde det vigtigste ting. Så nej, vi kan kalde dem random. Vi skal have random jo. Men jeg synes det bliver rigtig flot hernede. Ja. Men man skal ikke kalde dem random, fordi at hvis vi nu har noget som ikke hører til. Det er sgu lidt random, ikke? Nu synes jeg altså også det passer bedre med den her, fordi så kan man bare lige hurtigt løbe hen og lige trykke på den, hvis man nu lige skal bygge noget. Hvis man er hernede, så kan man jo stå her og nærmest arbejde med masser af ting. Random er det, hvis vi nu ikke lige gider at sortere, eller det er en grus, og det er ikke... Hvor fanden skal jeg billede? Nå, okay, deroppe, der er det hygge stedet, der er billeder og så videre. Sådan, der. Har vi værktøj? Jeg tænker, den egentlig skal have værktøj. Vi har vel alle lidt værktøj. Den der skal have værktøj, tænker jeg. I stedet for den, at vi bliver random begge to. Jeg ender lige til random og værktøj. Fuck, der er mange, der bliver kigget, fordi de hacker. Bliver beskyldt for at hacke. Beskyldt. Jeg er ikke engang sikker, at de er rigtige hacker. Nå, tag det roligt, vi hacker. Vi hacker. Lol. Værktøj. Jeg optager fandme bare, og så deler jeg det op i episoder. Mob crap. Yes. Ved det hører det til mad, gør det ikke? Jo. Så nu har vi random og værktøj. Nu har vi random værktøj. Ja, random værktøj. Svær så videre, det er sådan en våben. Det er en lille pile også.
Random, det er ligesom planter. Random er det sådan planter sådan noget. Men havde du lavet en jordkiste? Nej, der var ikke jordkister. Det er også bare random. Men jeg kan ikke så godt høre dig. Det er også bare random. Hallo, Thomas. Thomas. Thomas, vi kan altså ikke høre dig. Så. Bland! Jeg elsker ikke. Ja, det skal forkert. Thomas? Jeg kan ikke høre dig. Kan du genstarte samtalen, når jeg skal godt høre? Nå, men YouTube, jeg tror, jeg stopper optagelsen, og der er nok blevet bygget mere næste gang. Hej. Godt, YouTube, så er vi hernede. Det er faktisk ret lækkert. Fuck, der er mange skeletter her. Jeg har lige fundet en dungeon. Rigtig, og prøv at tænke på alt det her. Alt det her, vi kan bruge. Jeg lukker lige alle dørene. Jeg lukker lige serien, når dørene er lukket. Der er fucking mange skeletter her. Alle dørene er lukket, det vil sige, at vi er i sikkerhed. Det er monster. Jeg er en level 15 nu. Der var en... Hvor er den mine, den er henne i bruger? Det er vores mine. Jeg passer lige på dig, ikke? Jeg kan nemlig ikke finde den. Og så tager jeg lige... Jeg synes, den standser på et tidspunkt. Jamen, når den standser, så skal du bare gå længere ned. Nej, det er det, jeg siger. Der er ingen vej igen. Jeg tager lidt det her. Hvordan går vejen derhen? Skal man udenfor for mine? Ja, du kan lige TP til mig, og så kan jeg få en pickaxe. Okay, jeg henter en pickaxe. Ja, fordi jeg mangler... Men det bliver kun sten. Ja, det er i orden. Gå nu væk. Det hader de her spiders. Ja. Altså, det er lige præcis sådan en som... jeg vil gerne have noget mad også, Jacob. Okay, jeg giver jer... Æbler. Jeg har fundet en monster spawner. Dem skal vi bare ødelægge, fordi sådan nogle kan vi bare ikke bruge til noget. Det var her, hvor der var så ekstremt mange skeletter. Ikke når den er så langt nede, det kan vi ikke. Vi kan bare ikke bruge en monster spawner til... Nå, jeg kan godt se jer. Fuck. Jeg kan godt se jer snart. Der er sindssygt mange... Ellers er der nogen der prøver at smide sig ind på mig. Okay, du er lige om lidt. Men ikke jeg tilbage til det. Så, ja. Jeg lagger. Jeg dør nu. Jeg dør lige om lidt. Jeg gør. Har ikke noget mad? Jo, jeg har lidt. Jeg har 2 pickaxes til jer. Jeg kan altså ikke. Det er fordi jeg skal hjem. Jeg kan ikke. Jeg er nødt til at tage hjem. Okay. Så skal bare fortælle mig. Kan du ikke tage noget mad med ned til mig? Yes. Jeg mangler. Jeg har 1 liv tilbage. Nej, fuck! Nej, fuck! Ved du?
Det gjorde jeg heldigvis ikke, men hold kæft. Du nåede lige at leave the game. Ja. Jeg fik godt nok et chok. Jeg var nødt til lige at mure mig inden, fordi der var et... Det var det skeleton, jeg fik et chok af. Hvad? Jeg fik et chok af det skeleton. Er det fjernet?